Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil jeg prøve at lave en lille tutorial. Det har jeg ikke prøvet før, men jeg vil prøve at vise jer, hvordan man downloader Steam skins til, til sit Steam. For eksempel, I kan se mit skin her. Det er mit. Det synes jeg er sådan okay nice. Det er faktisk nej. Jo. Men så kan I så se her, for eksempel, hvis jeg nu, så skal I så skrive Steam skins, så kommer den her GUI Steam Game Banana. Så skal I bare trykke på den, så kommer burde I gerne komme ind på den her hjemmeside. Så kan I så rulle ned og vælge det I nu godt vil have her. For eksempel jeg har valgt den her. Så hvis I nu godt også vil have den, eller hvis I nu også godt vil have den, så trykker I her. Så kommer den her manual download. Den trykker jeg selvfølgelig på. Og så kommer det her. Så skal I downloade den her. Og så som I kan se, så downloader den her nu. Her nu i hjørnet. Så når det der grønne, når der er det ikke er væk, så kan I trykke på den, og så kan I lige sådan. Nej. Det jeg så vælger at gøre her, det er at jeg kører den helt over i hjørnet, så det her kommer frem, så kan jeg sætte ned lidt på skruet, hvor jeg har den allerede der i forvejen. Så jeg sletter bare lidt den her. Så kan I se, så skal I gå herind i jeres mappe. Så skal I gå ind i denne PC, local disk, find den her, programmer, og så skal I så ned og vælge den der hedder Steam. Så kommer jeg ind på den her, så det der hedder skins. Jeg har det allerede til at ligge her, men så skal I så flytte den her ind i her, eller nemmere flytte den her ind i her. Og så når jeg har gjort det, så skal I lade den her stå åben. Men tryk her, og så skal I så gå ind og åbne jeres Steam, og gå ind på Steam, gå ind i indstillinger, og så skal I ned i den der hedder grænseflade, og vælge her, så kan I så vælge det skin, for eksempel den der Black Rock Shooter Beam, det var den jeg valgte, og så skal I så trykke OK, og så kommer der sådan en lille ting her, der hedder Genstart Steam, og så når det er genstartet, så burde det her gerne komme op. Det er sådan I gør det. Jeg håber det vil hjælpe jer, hvis det håber jeg. Men undskyld min lillebror lige klappe i baggrunden. Håber I nød videoen. Vi snakkes ved. Eller vi ses. Hej.